Nu skal vi hen og smage på suppen og finde ud af, om den er blevet god eller dårlig. Vi har ventet meget lang tid, så jeg er faktisk ret spændt på, om det her det bliver lækkert. Så lad os gå hen og smage på den første suppe. Så er du klar til at smage? Det er jeg da i hvert fald. Hvad har du lavet til mig? Jamen, jeg har lavet løgsuppe. Løg? Løg og porresuppe. Ja, hvad har du puttet i? Jamen, jeg har proppet løg og porre, og så har jeg proppet, aubergine i. Og så har jeg proppet lidt, kaffefløde og lidt peber. Så jeg håber, du kan lide det. Har du smagt til? Jeg har smagt det til. Hvad synes du? Den smager af vand. Jeg har også kun peber, jeg kan arbejde med. Har du ikke fløde og alt muligt lækkert? Jo, men jeg har prøvet fløde i. Nå. Jo, jo. Ej, du kan også smage løgn, ikke? Og lidt men peber. Altså, som sagt, det er den, jeg har smagt, der er bedst i dag. Okay, det kan vi lide, det der. Men nu tænker jeg, at jeg går videre og ser, om jeg kan finde en, der er bedre.